Halløjse til dig derude foran skærmen. Det her, det er jo Jegens Corner. Det er programmet, hvor jeg tager hul på showbiz. Og showbiz, det er jo en vidunderlig verden. Det er jo det der med sanger, skuespillere, eller måske nogle kendte, som man kender fra fjernsynet på en eller anden måde. Og det kan være børneprogrammer, voksenprogrammer, jamen altså, det kan være alt muligt. Og jeg har selvfølgelig en herre i studiet i dag, og han har i hvert fald været i branchen i de sidste 15 år. Så det kan godt være, I kender ham. Så velkommen til dig, Carsten Reinholdt. Tak skal du have, Jørgen. Du er jo en mand, som nok måske er en del, der kender faktisk, også af navn måske. Det kunne godt være. Du har i hvert fald været med i lidt af hvert. Ja. Men har du altid lige siden din ungdom været vild med at skulle være i mediebranchen? Altså, du kender det nok også godt, jeg tror, det handler nok om, at jeg altid på en eller anden måde jeg har altid godt ville være på. Altså, ja. Det du gad ikke sidde bag kameraet? Nej, men jeg tror, det har været, du ved, siden ungdom og skolen og sådan noget. Jeg vil gerne være ham, der fik gjort noget, ham der lavede, jeg tror du selv synes det der med, at ham der lavede lidt nogle løjer og noget. Ja. Så der var sådan lidt spræl i dig lige fra starten af? Ja, det har nok altid været lidt, altså det har altid været et eller andet, det har været meget noget med, at man godt ville, altså. Hvis du spørger lidt frem, andre, måske? Ja, hvis du spørger andre, så vil tingen være det der med, at Carsten kan også godt lide at høre sig selv. Det tror jeg ikke er helt rigtigt. Men jeg har nok altid været på. Altså, ja. Det starter med, at man godt kan lide at spille gramofonplader, og så er man ude at spille, så vil man gerne være disc-jockey, så man er på. Og det har så jeg bare. Er du gammel DJ? Også? Ja, det er jeg også. Hold op, det er jeg jo også. Jo. Ja, ja. Men, jo. Hvor lang tid var du det? Og det har jeg været, siden jeg var. Hvornår startede vi med det? Det startede på et god gammel mobildage, 14 år eller sådan noget, så kørte min far kørte anlægget ud. Ja, ja. Og så spillede vi til fest, og så blev vi hentet igen, og så blev vi ved, så fik vi jo selv bil og kunne komme afsted og ting og sager. Så senere blev det diskotek, og senere blev det Aarhus og sådan noget. Så har det været lokalradioen. Mm. Det der med, så jeg har nok altid været vild med, jeg tror faktisk, jeg har altid været vild med mediet. Ja. Altså, du har følt, at der har været et eller andet inde i dig, der skulle ud i de her medier. Ja, det tror jeg. Ja, ja. Okay. Men hvordan, altså hvordan sådan helt konkret kom du ind i det der med at lave fjernsyn? Var det dig, der ligesom opsøgte, eller var det uheldigt, at der var en eller anden, der spurgte dig? Altså, vi startede, der var nogle ting, der startede, hvor jeg havde nogle kammerater, der arbejdede i produktionsmiljøet, som fik et hul i, at vi måtte prøve at lave noget for sjov. Vi måtte prøve at lave noget, vi var noget yngre og noget, så det var rimelig wrong roll at bare prøve at kaste ud i noget. Ja, ja. Og du er ikke bange for at kaste ud noget? Nej, det er nu aldrig rigtig værd. Og der fik vi nogle chancer og fik lov til at prøve nogle ting af, og så fik vi skudt nogle idéer afsted. Og så er det sådan gået slag i slag med en masse forskellige småting, men som alle sammen har gjort det. Formet de sidste, 14-15 år? Ja, omkring 15 år har du været i den her mediebranchen. Ja. Altså, du er i hvert fald en af dem, der er vant til at være det, kan man roligt sige. Ja, 15 år, det er alligevel rimelig meget, ikke? Jo, ja. 2008, der var du med på TV2 i et program, der hed Klamborg. Ja. Hvad var det for et program? Der sidder jo nok nogle serier, der måske godt kan huske det, og så alligevel så, hvad var det nu, det var? Ja, Klamborg var. Klamborg er noget, både jeg og os, der lavede det, egentlig er meget stolt af. Det var et slags børneprogram, som skulle være lidt anderledes. Vi synes selv, det skulle være lidt anderledes. TV2 havde lige lanceret en børnekanal, som hed TV2 Bavian. Der skulle laves et lidt skørt børneprogram. Så det blev bygget op omkring, at det skulle være en by, som var en typisk landsby med et lille gadekær. Den hed Klamborg. Mm. Og de voksne i Klamborg var alle sammen. De havde alle sammen en eller anden brist. Vi var egentlig sat op sådan, at de voksne havde travlt, og de voksne havde travlt med at være voksne. Så det var faktisk, det var faktisk børnene, der sådan var de mest normale, som kiggede normalt på verden. Okay. De voksne var. Der var jo en rolle, der hed Motormor, som havde så travlt, at hun altid kørte rundt på hendes motorcykel. jeg spillede blandt andet en rolle, der var Betty Ridelærer, som havde en rideskole uden heste.
Mm-hmm. Der var to opfindere, Neon og Zink, som altid ledte efter den, også lidt det, som vi alle sammen gør, ledte efter den gode idé. Ja, ja, ja. Nu er den der. Og så de her to tvillinger, de lavede altid den samme ting på to forskellige måder. Og det hedder Klamborg, og, og der tror jeg, vi lavede nok omkring 60 roller. Hold da op. Altså fire mand. Fire mand, 60 roller. Ja, men du ved, det var sådan, hvad har vi lige af jakke, hvad har vi lige på ryg, så lavede vi lige en skør. Vi havde nogle faste figurer, ja. Og så havde vi nogle figurer, der enten blev interviewet, eller lige var med et enkelt afsnit. Som alt muligt, og det var sådan meget, som jeg siger, som jeg kalder det, rock and roll. Altså det var, gå ind og kigge, hvad der var af tøj, og så på man en peruk, og så ham og han ser skør ud, det er en rolle. Det lyder som om, at du er god til sådan lige at sætte dig ind i nogle forskellige roller. Ja. Og jeg tror, så der er lidt skuespiller i dig også, jo, samtidig med? Ja, det er der. Jo, det er der. Ja, der er nok også lidt skuespiller i, men lige når Klamborg, tror jeg, også formede meget det, jeg har lavet sidenhen i branchen. Fordi det sad vi ned og lavede fire mand, så det vil sige, at vi fandt på ideen. Ja. Så skrev vi tekstforfatteri, og så lavede vi figurerne, og så fandt jeg tøjet og byggede kulisserne og sådan noget. Så samtidig med, at vi filme det og skuespille det. Så, altså, jeg har været ude at handle ind i dametøj, fordi jeg skulle købe noget ind til dagen efter, og stadigvæk var i rollen. Ikke? Så det var sådan meget... Og folk, de gik mærkeligt på det. Ja. Altså, så det var sådan det hele, man havde med at gøre der. Virkelig havde fingrene nede i alt, hvad der blev lavet. Så det må være noget med, at... Jeg ved ikke, har du børn også? Det havde jeg ikke dengang, men... Nå, okay, fordi så har du garanteret været den pineste far... Ja. Sådan er det jo tit med børn, de synes jo, deres forældre er mega pine. Og hvis du har rendt ned i dametøj, så har du nok været rigtig pine. Ja, men det er først begyndt at komme nu, tror jeg, at de er der. Okay, ja, det er rigtigt. Jeg synes heller ikke, for min ungdom ikke, eller min barndom ikke, at huske det. Jeg synes, mine forældre var pine, det synes jeg ikke. Men i hvert fald mine børn, de har altid synes, jeg er mega pine det. Ja. Og sådan er det jo tit jo. Vi skal da lige prøve at krydre udsendelsen med et lille kort klip. Her på skærmen med noget af det, du har lavet. Ja. Og det vi selvfølgelig krydrer sådan en udsendelse med, sådan løbende, med sådan lige en 30 sekunder af et eller andet. Jamen, det kommer her. Og så er der selvfølgelig pruttemanden. Men der er noget helt galt i dag. Lige meget hvor mange ristede løg han spiser, så kan han slet ikke prutte. Så fik vi lige et lille klip her fra Klamborg. Og du har også været med i noget andet, jo, Karsten. Altså, du er jo med i så mange ting, ikke? I 2009, der var du også med i sådan et gør-det-selv-program. Det var nok på TV2, ikke? Nej, det var på DR også. Ja, DR. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Ja, det var faktisk... det var faktisk sådan lidt en der skete lidt noget nyt i mit arbejde. Jeg har jo en håndværksmæssig uddannelse, så jeg har jo hænderne skruet på, så jeg kan lave lidt derude af en tømmer. Og, og den vej har jeg så bygget og lavet og arbejdet lidt som på scenografi og klaret mig freelance der. Så på et tidspunkt var der et opslag på, at Danmarks Radio manglede en handyman. Ja. De ville simpelthen lave et nyt godt selvprogram. Der har været de der gamle programmer, som man måske kan huske med Flemming Let. Ja, det er let. Men vi lavede et godt selvprogram igen, og jeg var til casting på det, fordi at, jeg stod og manglede noget arbejde og tænkte, det lyder sgu meget spændende, lad os se. Jeg tænkte sådan lidt, vil man godt nok lave det igen, men lad os nu prøve at gå til casting på det. Og så endte det med, at det syntes de, jeg skulle lave. Ja. Og så tænkte jeg, prøv at høre, det hopper vi på. Ja. Og så lavede jeg jo det i lidt over et år eller sådan noget, men det kørte i hvert fald over et år. På den gode sendetid, og der var bygget værksted op, og jeg stod der og gav gode idéer om, hvordan man lavede det ene, hvordan man gjorde det andet, og præsenterede værktøj. Og... Men er det ikke også sådan lidt, altså der skal du jo være sikker på, at det du gør, det er bare helt top, når du skal fjernsyn det. Altså der duer du ikke, at man står der og ikke har helt styr på det. Nej, det gør det ikke. Der hviler meget ansvar på dine skuldre, der gør det ikke det? Jo, altså der sidder jo, der sidder selvfølgelig nogen, man sidder og til ret lækker programmet, så man ved, at det, man skal lave, det holder. Mm. Men der var da også meget, der lå på mine skuldre om, er det sådan, man gør, Carsten? Og der har der også været
mails og folk, der skal, det ham der står og laver det, det er helt forkert, man gør det sådan og sådan og sådan. For der er altid, det måske en klog mand, der siger noget ud, og der er altid masser af det er altid nemt at sidde foran skærmen og så bare sige, nej, det der, det kunne jeg have gjort meget bedre. Ikke? Lige præcis. Sådan er det jo altid. Ikke? Der er også noget med TV2 Zulu jo, programmet Flimmer. Ja. Ja. Det var da, du begyndte at flimre lidt for dig. Ja, det er rigtigt. Ja. Ja, det er rigtigt. Det var det også. Det var også noget. Det var mere sådan noget, hvor vi tog lidt gas på folk, og hvor vi, hvor vi var fire gutter, der, der tog rundt og lavede. Ja, vi var noget yngre, og jeg vil sige, vi lavede narrestreger og prøvede at. Og forskræk folk også. Ja, også det. Ja, vi prøvede lige. Vi prøvede lige på at, at gå lidt over stregen nogle gange. Ja, ja. Er det ikke sådan, når du ude. Hvis du nu skal tænke lidt tilbage på den tid der, var du, gik du ikke sådan lige lidt i barndommen, hvor du tænkte, at alt er tilladt, jeg kan bare gøre, hvad jeg vil, og for ligesom at overskride den der grænse? Jo. Eller hvad? Jo, det ved jeg ikke. Jo, man skulle lige, hvis man skulle, jo, hvis man skulle, hvis man skulle forskrække nogen, eller lave gas med nogen, der ikke lige, så var der en gang imellem, at vi lige skulle trække den, altså vi trak den lige lidt langt, vi skulle lige se, hvor langt kan vi lige trække den inden, folk, de. Jamen, folk, de lige. Og så skulle. Åh, rullo. Var I samtidig ved at, altså, var I samtidig ude for det folk, de den ser op og slås med her? Nej, der var lige nogle gange, hvor. Ja, det var lige nogle. Hvad, kan du prøve at nævne et enkelt eller to eksempler på noget af det, hvor at I var lige før, I fik en på hovedet? Vi havde noget, hvor vi. Vi havde noget, hvor vi. Blev ved med at vente. Men vi havde noget skjult kamera, hvor vi var ude på nogle forskellige arbejder og nogle butikker og noget, hvor vi så sendte en ind, der blev ved med at være irriterende. Altså han gik i vejen, du ved. Det så ud som om, at vi lavede den slags fjernsyn, der gik altid en bagved og stillede dumme spørgsmål og tænkte sig, at det var. Altså, og det var svært at holde masken nogle gange. Ja, der var der en gang imellem, sådan lige. Det var lige på grænsen. Nu, så. Ja, okay. Altså, så må de jo så gå til bekendelse og sige, okay, det er altså kun til et tv-program. Ja. Så kan det godt være, at folk sådan blev lidt mere. Ja. Ja, de vågnede lidt mere op og bare over mere. Der er også noget med, du har lavet noget tv med Ritt Bjerregaard. Hvad var det for noget tv? Så er vi tilbage på nogle. Jamen, der var nogle programmer i den voksne ende. Ja. Jeg lavede et vintertema sammen med journalisten Gitte Løkkegaard, som var, altså, hun var hovedverden på det. Hun var den journalistiske del, hvor vi tog ud og brugte 3 dage på at gå i dybden med nogle forskellige kendisers barndom, ungdom, skoleår. Okay. Og så var min rolle som et sidekick. Det var nogle vintertema-programmer, der kørte over nogle lørdage eller nogle søndage. Og så var min rolle, at jeg så skulle sørge for, ude i det her område, hvor folk var vokset op, og få fundet nogle, et sted, hvor man kunne lave en sammenkomst, og få fundet og lavet noget mad, og hvad der var livret og ting og sager. Og så var programmerne bygget sådan op, at Gitte, hun snakkede med den her personlighed, og jeg skulle så ligesom løbende. Og så få bygget den her ting op, og så snakkede Gitte og mig sammen om aftenen, hvad skal vi nå i morgen, og tænkte så. Der var vi. Ritt Bjerregaard, vi lavede en meget spændende udsendelse med Ritt Bjerregaard, spændende personlighed. Så var vi, lavede vi med skuespiller Bjarne Henriksen på Fyn, og Morten Messerschmidt. Ja. Alle sammen i hver sin retning, men nogle. Så hvor mange program blev det til med det? Det var fire programmer der. Ja, okay. Ja. Nu er det nok noget, du aldrig har prøvet i et program før, kunne jeg forestille mig. Ja. Fordi at vi skal nemlig til at have noget fiskesovs. Er det den der gibbernok? Ja, det er det. Står der. Hvis du nu prøver lige at tage det der lille shotglas op, og så lige prøve at dufte til det. Hvad du synes, det dufter? Tror du, jeg skal dufte til det først? Ja, det er en god idé. Fong. Lidt hen ad. Marsvinebur. Ja, det har jeg så aldrig hørt før. Okay, det var noget nyt. Det var noget nyt. Jamen, skal vi bare skåle for det? Ja, det vil jeg ikke. Så lige smag godt på det. Og så. Hvad gør man? Men du tager det bare ind i munden, og så drikker helt op, og så lige smager godt på det, og så synker det. Er du klar? Ja, vi prøver. Skål for det. Skål. Cool.
Hvad siger du, Carsten? Jeg siger, at... jeg siger, at det lige giver den der... Den der salte. Mm. Rumlen altså, det... i maven eventuelt. ja. Det, meningen, det er meget saltet, ikke? Er det meningen, man drikker sådan noget koldt? Eller? Nej, det er slet ikke meningen, man drikker. Ikke... Det er meningen, man bruger det i noget gryderet. Det smager af gryderet, hvor der mangler... Ja, alt mad. Alt. altså... Det er sat mig godt, det der. Ja, det er sjovt. Du får ikke tår i øjnene, er det vel? Nej, ja, det gør men, jeg tænker det er bare... lidt sjovt, og jeg er den eneste, der gør det. Prøv at høre, ja. Jeg tænker bare... det, ja, jeg synes, det er dumt påfund. Du, altså, du skal jo gøre det hver gang. Jeg skal, gøre det hver gang. Trods alt, forhåbentlig kun gøre den her ene. Ja, det... Men, ja, altså, det er meget forskelligt, hvordan folk... Der er nogen, de er faktisk rimelig rå til det. Altså, hvor de ikke bliver påvirket så meget af det. Nå, det er selvfølgelig en skam. Jeg synes, jeg kan bedst lide det, hvor folk bliver lidt påvirket af det. Men, men det gør de fleste heldigvis. Jeg synes heller ikke, det er sådan, altså, jeg synes, det er en dum ting at drikke. Altså, det er ikke sådan, svært, det er bare at gøre det, men ja. Behøves man ikke. Nej. Men det smager super godt i noget gryderet. Ja, det smager ja. Det godt. Jo. Men det er selvfølgelig ikke beregnet til at drikke rent, det er det altså ikke. Men det er selvfølgelig også det, der gør det lidt sjovt. Du har også været med i noget Ramazan-rally. Der var du manden, der ligesom var mekanikeren, der ligesom gav nogle gode råd og noget, ikke? Ja, det er rigtigt. Ja? Det var... Er du sådan meget... Altså, har du virkelig forstand på biler og sådan noget? Man skal eller er det kun på TV, du har det? Nej, man skal passe på med at svare på de der spørgsmål, hvor man sådan selv spurgt, om man er god til noget. Ja. Men det har altid... Altså, motor, mekanik og racerbiler... Mm. Jeg kalder det racerbiler, fordi det er jo sådan meget retro, det univers, der vi havde med at gøre. Og det har altid interesseret mig meget, så det lå til højre ben at lave Ramazan Rally, som var et koncept, nogen fandt på. På det er, at nu skal vi simpelthen have børnene ud og have noget motion, og de skal have noget sammenhold, og de skal lære at bygge noget. Mm. Carsten, du skal simpelthen være med til at lave det her, fordi det har du også en idé om. Ja. Og så fik vi bygget det der univers op omkring, at vi skulle have børn til at bygge nogle sæbekastbiler, og så konkurrere i at køre om kap. Ja. Og jeg synes, det var et sjovt koncept. Det var sjovt at være med på. Ja, det var vores børnevært på, eller daværende børnevært, var hun, Sofie Østergaard, var hovedvært på det. Mm. Og så havde jeg den rolle nede i pitten, som man kan sige, at jeg gav gode råd til styretøj og kæledæk. Nu var det her jo selvfølgelig meget, meget enkelt, ikke? Men er det sådan, du faktisk reparerer din rigtige bil, selv når den går i stykker? Ja, til husbehov. Altså, okay. det handler om at, kaste sig ud i de ting, man nu kan. Altså, ja. Det er selvfølgelig noget enklere med selv en kassebil. Jo. Altså, hvis noget skal have en stor tur, altså, så skal det til en mekaniker eller noget, men jeg ikke... Altså, er der noget, der lige driller, så kigger jeg gerne på det selv. Okay, super. Vi skal lige krydre udsendelsen nu en gang med et lille klip af noget af det, du har været med i, og det kommer her. Der er noget, der driller. På med briller. Ja, så sker det herovre. Ja, så kører vi. Så. Hvad laver du? Hvad laver du? Jeg laver ingenting. Jaha, det gør jeg heller ikke. Hvad har du lavet? Jamen det vil jeg ikke sige, før du siger, hvad du har lavet. Ja, jeg vil da ikke sige, hvad jeg har lavet, før du har sagt, hvad du har lavet. Hvad gør vi så? Så er der kun én ting at gøre. Ja. Så må vi tage den på høvl. Ja, vi tager den på høvl. Ja. Er du klar? Ja. 1, 2, 3, høvl. Ta-ha! Det er en pomfritlavemaskine. Jamen, jeg har også lavet en pomfritlavemaskine, så har vi jo lavet det fuldstændig samme. Jamen, det er også rart lige at se et lille klip med dig her på skærmen. Mm. Men vi skal også lige vide lidt sådan, om dig sådan personligt. Ja. Altså, jeg kunne godt tænke mig lige at vide, hvad er din styrke som tv-vært? Hvad er min styrke som sådan som tv-vært? Hvad er det, du synes, at det er du bare sindssygt god til? Jamen, jeg tænker, jeg vil egentlig vente om at sige, den der ting med at være tv-vært, eller den der ting med at være her som en slags kendis, det er jo sådan noget, jeg
Det er sådan noget, det glemmer jeg. Det synes jeg jo egentlig ikke selv. Ja, nej, jeg synes, nej. At jeg har lavet nogle ting, der har været sjove, og hele, og alt det der, jeg har lavet igennem tiden, har formet et arbejdsliv, og noget, jeg har haft med at gøre, som jeg synes har været spændende. Ja, ja. Så tv-branchen har været en stor del, eller det har været hele mit univers, ja. De sidste 15-20 år. Og til daglig arbejder jeg jo, så kan man sige bag kameraet med, at jeg har været rekvisitør og bygger ting op til ja. Mange af børneprogrammerne, mig der, alt det andet. Og så en gang imellem har man lige hævet mig ind og sagt, det kan du også godt lide. Ja, ja, ja. Kan du ikke lide? Og det har været mere uden skæg. Ja. Og tit har det været en slags sidekick til noget. Ja. Og så havde, så havde jeg det der godt selv-program, som var meget mig lige på det her tidspunkt. Ja, ja. Så min styrke i de forskellige tv kom sammen har måske meget været den... jeg har næsten... Når jeg tænker over, har jeg måske tit haft en rolle af en, der gjorde noget samtidig med. Altså en, der kunne bygge noget. En, der kunne, Så du var lidt en handyman samtidig din vært som tv. Ja, den har nok den har hængt lidt ved. Ja. Selvom man også synes selv, at man har lavet noget, der skulle være lidt sjovt eller lidt comedy. Ja, ja. Har du egentlig fornemmelse af, hvem der er dit publikum? Nu er det selvfølgelig mange typer programmer, du har lavet. Men det kan godt være, at du ligesom stadigvæk har lidt en fornemmelse af, eller er det meget forskelligt? Nej, det ved jeg som ikke, hvem der Nej. Skulle være som sådan mit publikum. Jeg tænker, der har været et publikum... Men der kan til også dem, der er fuldt dig, uanset hvad du laver. Nej, det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke, om der er nogen, der sådan har fuldt mig. Jeg tænker, selvfølgelig har der været et publikum til den slags programmer, der ja, ja, lavet, selvfølgelig, ikke? Selvfølgelig. Fordi hvis jeg har lavet noget, da jeg lavede noget til voksne, og da jeg har lavet gør det selv program, der har lavet publikum, så har der været nogle børn, der har set noget med en mand, der kunne bygge noget og rykke nogle selvkastbiler. Ja, ja. Jeg tror ikke, at jeg ved, at jeg har et publikum sådan. Nå, okay. Jamen, det kunne godt være, fordi altså, det oplever jeg selv. Du ved, der er nogen, ja. Der følger alt det, man laver, ikke også? Ja. Og til ens fødselsdag, så vil man gerne, at man sender en personlig lille video til dem, for at gøre dagen endnu bedre. Jo, altså sådan nogle ting, der, ikke? Altså, hvor man siger, det er nogen, der følger en uanset, hvad man gør. Ikke? Jo, men jeg tænker også, Jajen, du er jo også, jeg lige vil sige, du er rigtig tv-vært. Altså, du er tv-vært, du er vært. Så du laver det her. Så ja, ja, det er rigtigt. Der er selvfølgelig nogen, der følger dig i det, du laver her. Ja, ja. Hvad synes du, der er svært i den her branche i dag? Altså generelt, altså mediebranchen i dag? Fordi det er jo en verden, der har bevæget sig meget. Bare i min tid. Og jeg har ikke engang været i den så lang tid som dig. Jeg har været i 9 år, du har været i 15 år. Ja, ja. Nå, ja. Det vil ikke den... Er der ikke noget med, at man skal kunne mere i dag selv? I stedet for på de store stationer førhen, der har du folk til alt muligt. Og der skulle du egentlig kunne koncentrere dig om lige det, du skulle gøre, andet. Det er rigtigt. I dag er man mere sådan, du skal have mange funktioner. Ja, det er rigtigt. Jeg tror, at det, der er med tv, jeg tænker særligt, det er, at vi kan alle jo lave det. Alle kan jo lave det i dag. Altså, du kan selv lave det i dig. Ja. Og i dag er det jo YouTube og blogger og ting og sager. Og jeg er så glad for, at der ikke var noget, der hed YouTube, dengang jeg var... Nej, det er fordi, er du sindssygt en masse skidt, man kunne få lavet. Man kunne have sendt... Altså, hvis man som barn havde haft YouTube, man måtte komme til at lave de mest åndssvage ting, der sendte ud, ikke? Altså, og det er jo oprigtigt egentlig glad nok for. I dag, der kan alle jo lave fjernsyn. Jamen, det er så det er måske det, der er med branchen, at branchen ikke er så opdelt i, hvem der gør hvad. Ja. Og de der YouTuber, de når jo storst, altså høj status. Ja. Altså lige pludselig, de har bare været på YouTube, de ikke engang været med i tv-program eller noget. Lige pludselig så bliver de inviteret inden for en helt stor kanal og alt ting. Det er nyt, ja. Ja, altså det er jo lidt vildt. Ja, det er YouTube. Det er YouTube-verden nu. Ja, det er YouTube-verden, ja. Og Facebook-verden. Ved du hvad, vi skal lige krydre udsendelsen med en 30 sekunder mere af noget af det, du har lavet. Og det kommer her. Helt splinter nyt køkken med masser af højskabe. Det spiller det her. Jamen, nej, jeg tror mit land. Nej, det er ikke godt. Det er også alt for højt derovre. Er du sikker, det? Ja, du siger bare sådan noget hammerslag, ikke? Ja. Du siger, nu er vi i køkkenet. Du mumler noget her, så er noget. Du siger sådan noget. Så kommer vi ud i et splinter nyt køkken med helt nye låger og masser af skabsplads. Vabbe her. Ja. Du lyder ikke. Ja,
Den er der ikke helt. Den virker ikke helt. Nej, vi skal ikke sige... Ja, men det er bare sådan, ja, men joken er dårlig, og det virker bare ikke... Nej, jeg tror, vi dropper det. Jamen, det er jo altid dejligt at lige se nogle klip af noget af det, du har lavet. Hvor mange udsendelser har du egentlig lavet i alt? Altså, på 15 år? Det er jo rimeligt. Men det ved jeg ikke. Altså, hvor mange... Det ved jeg sgu ikke. Det har du aldrig talt? Nej. Nej, men det er faktisk... en hel del 100, kunne jeg forestille mig. Ja, altså, det er det nok. Der er nok... Ja, der er nok. Mm. Altså, jeg har jo ikke haft... Ja. Jeg kan godt høre, det er et svært spørgsmål, det er kommet i sådan nogle klumper af, at så har man lige lavet det, og så har man lige været ude, så har man lige lavet det. Sådan. Det er ikke sådan, hvem tæller? Nej, egentlig. Men hvad er hot med tv-programmer i dag? Er det reality? Er det bare vejen frem hele tiden, som har været i de sidste mange år? Er det? Jamen det ved jeg ikke, det er jo reality er jo lang tid siden, når reality var noget, var det ikke? Ja. Jamen, det ved jeg ikke. Har det ikke været... Er det ikke mad lige nu? Igen? Det kan godt være. Er det ikke mad? Jo, altså mad, det går man jo aldrig forkert af. Nej, mad tror jeg bliver så sultne. Altså, mad, ja. Det er lige meget om det er fjernsyn. Mad er vigtigt. Altid godt. Og så lige her til sidst, så har du jo også, du har også været med i et program på et tidspunkt, hvor du kørte rundt på motorcykel og besøgte sammen med en anden person, ja. Hvor I tog rundt og besøgte nogle kendisser, og det var også... Det var København, hvor vi var over, og jeg fik lov til at låne en gammel motorcykel. Og der kørte du bare ud af. Ja, jeg fik lige en tur rundt. Det tror jeg også, der lige fik. Ja, der var lige en tur rundt i gaden der. Har du den? Eller? Ja, det har vi, men jeg tror ikke, vi kan nå at vise det. Men ved du hvad, du skal have tusind tak, fordi du medvirker i mit program, Carsten. Det har været en super fornøjelse at have en professionel tv-mand inde i studiet her. Så tusind tak for det. Tak skal du have. Og til alle jer fantastiske mennesker ude foran skærmen, jamen I ved jo godt, at jeg er tilbage på jeres skærm i næste uge igen, samme tid, samme sted, men selvfølgelig en ny gæst i studiet, så må vi se, hvem det er. Kan I nu holde jer munter? Hej så længe. Nå, Carsten, det gik jo godt. Det gik da fint. Det havde jeg også forventet. Det er dig, der ved, om det gik godt. Ja, men det havde jeg også forventet af dig. Ved du hvad? Nu plejer jeg jo altid at give godt råd til folk her til sidst, og det er jo sådan, når de følger min råd, så er det ligesom, at de får et boost op af med deres karriere, sådan 20-30% op af, ikke? Det du skal ligesom være ind på, nu har du jo et udseende, der gør, at vi kan bygge videre på det. Det der fine skæg, du har, du skal have sådan, at det er delt op. Den ene side, der er det gult, og den anden side, der er det rødt. Så skal du have lavet sådan en masse små flætninger i over det hele, ikke? Det kan også sige, at folk de vil kunne kende dig med det samme, og det skal du selvfølgelig altid have, for det bliver en del af dit image. Kan du se det for dig? Det vil være super cool. Og selvom du er meget kendt i forvejen, så vil du blive endnu mere kendt. Skal vi skåle for det? Det er så spørgsmålet. Ja, det gør du. Er det? Ja. Skål. Skål, ja.